Hej, ny nyhed her. Vi skal tjekke artbooks. Var der utrolig hurtigt fandt den så? Ja. Noget hår. Hjælp. Bring en cap tilbage først. Lidt af mig. Privilegier. Nå, det tager vi bare den. Er nået til 5 sæson. Vent. Den gider jeg ikke at se mere. Golda. Sangen som siger alt. Mr. Plant. Nå, så gider jeg ikke se det. Det. Nå. Hvad skal vi lave? Hvad skal vi lave? Forum. Skriv hej og gåver dig et land. Elsker du dyrservice, hvis jeg lukker til at lave en bog. Så dit favoritdyr, måske kan du sætte et billede ind. Kæledyr, den du starte med billedet. Ja, det afstemninger. Jeg elsker afstemninger. Har du fødselsdag den 21. maj, den 16. juli, den... Ingen af dem. Skriv en af disse ord med lukkede øjne. Ostekage. Ostekage. Nå. Har Harry. Nå. Men så... Hvad skal vi lave? Prøv at se, hvor mange penge har vi til Frankrig. Jeg vil gerne tømme den. Vi skal spille Crazy Cards. Crazy Card. Nej, jeg er dommer. Nå. Svarekort. Vælg det mest uinteressant. En tom pung. En kjole lavet af kød. En tom pung. Men det var faktisk en kødkjole, men det er klamt. Smartest. Æsler. En dronning. Queen er smartest. Ja, jeg vinder. Mest glemsom. En sær alien. Månen.
Månen hilser. Vinkomimbamur. Kattesøde dømmer. Så gider jeg ikke spille det mere. Det er et sikkert overtræk, at et mediegenstand vender tilbage efter en vinter til havs. Nu. Værdierne er drejet sig, eller var ikke. Så lad os tjekke min profil. I må meget gerne spørge en ven, hvis det er. Aktiviteter. Hey venner, filmer til lidt. Laver en musikvideo. Jo. High school, YouTube, beskeder, hvad skal vi nu lave? Så hvem skal vi sms'e til? Ja, jeg går i chat. Lad os gå i Storcenter. Storcenter eller det? Ah. Skifter Storcenter. Ja. Du skal hente noget mere tøj. Bollywood Storcenter. Delfin Storcenter. Passion Storcenter. Jeg kigger over der, så kan du se noget. Men om 10 nej, jeg tror bare, det bliver her. Nej, det er ikke sådan. Det er ikke kedeligt. Det er ikke kedeligt. Hej hej. Husk at hils, hvis du kender mig.